Hej, jeg hedder Christina. Jeg er 36 år, og jeg bor i Hellerup. Jeg har 2 børn nu, og derfor så synes jeg tit, at det roder. Derfor så er mit boligtip følgende. Prøv at se, det her det er mit skrivebord. Og der ligger alt muligt på det. Og det bliver man rigtig, rigtig træt af i længden. Så derfor så tænker jeg, hvordan kan man flytte de bunker, som tit ligger på ens skrivebord, over i noget andet. Og så er det jo, at det er jo højeste mode med de her fine kasser her. Og dem har jeg simpelthen købt, ikke de dyre, bare været i Søstrene Grenes købe. Og så stillede jeg vindueskarmen ved siden af mit skrivebord, fordi det kan godt være, at der ikke er noget system herinde i. Men så kan man jo bare lægge bunkerne over. Og lige om lidt, så også alle mulige klistermærker, man får samlet sammen. Se, så lukker man den her, der ligger papir og alt muligt nede i. Og så for at have lidt styr på, hvor de forskellige ting er, så man ikke skal rode kasserne igennem hver eneste gang, så har jeg taget sådan en lille kasse her, hvor der så er sådan noget USB og lidt teknik i, og der ligger min iPod også, og høretelefoner, og mit løbeur. Og så helt fint, og voilà, et rigtig, rigtig fint, nydeligt skrivebord. Så det var simpelthen mit boligtip.